Minkfarmer er et digitalt værktøj, der hjælper minkavlere med at registrere al lovpligtig dokumentation. Hurtigt, nemt og sikkert. Med Minkfarmer er det slut med papir og tunge arbejdsgange, og det giver et helt nyt overblik over driften. Du er altid klar til et besøg fra myndighederne, da det tager ganske få sekunder at levere den lovpligtige dokumentation. Derfor kan du trygt koncentrere dig om at gøre det, du er bedst til, nemlig at avle flotte mink, der har det godt. Minkfarmer er udviklet af Ritzau Biz i samarbejde med danske og norske minkavlere, og er derfor tilpasset 100% til minkavlerens behov. Det er nemt at bruge og hurtigt at komme i gang med. Minkfarmer består af 2 dele. En mobilapp, som du har med rundt på farmen, og en oversigtsskærm, som du kan se på din computer eller tablet. Med appen kan du dokumentere samtidig med at du fodrer, eller vejer, eller behandler dine dyr. Oversigtsskærmen på computeren giver dig mulighed for at følge med i udviklingen på hele din farm, når som helst og hvor som helst. Du har altid overblik over helbredssituationen og arbejdsindsatsen. Minkfarmer hjælper dig med at udpege dine udviklingsområder og forbedre dit afkast. Se mere på minkfarmer.com.